Ja, Thomas, det var så de 60 minutter, og det blev til en fredagsfest, må man sige, her mod Sønderjyske. Hvordan oplever du de 60 minutter her? Jeg synes egentlig, vi sidder rimelig godt på dem gennem hele kampen. Vi tager en del udvisninger, og det presser selvfølgelig også i den anden ende. Men ellers, selv i alt, synes jeg, vi sidder rimelig godt på det. Du spiller igen i dag en rigtig god kamp. Vil du ikke fortælle os lidt om de to mål, du scorer, og hvad sådan generelt om kampen? Jamen, jeg tror egentlig bare, at jeg finder frem til målet og står de rigtige steder, så er det jo så nemt, når pukkene bare falder ned sådan. Lægge dem i tom mål. Jamen, kampen generelt, jamen som sagt, så synes jeg, vi sidder på det. Vi får pukkene lagt godt dybt, kørt hårdt på dem, og det er opskriften på at vinde. De næste kampe mod Rungsted og mod Esbjerg, der må være en masse for kampen i dag, I kan tage med til dem. Ja, selvfølgelig. Hvis vi spiller sådan her, så tror jeg også, vi vinder de kampe. Tak for det.